Hvad så alle de dejlige mennesker derude? Så blev det fredag, mine damer og herrer, og den 5. december. Og jeg har åbnet min julekalender, det håber jeg også, I andre har. Jeg tænker, Martin, du er 33 år, og du åbner julekalender. Det gør jeg nemlig, og det vil jeg gøre indtil jeg er 300 år gammel. Altså, det vil jeg gøre, fordi jeg synes, det er så hyggeligt. Det hører med til julen, virkelig. Jeg er lige ved at blive klippet, og får klippet min skæg til, og så ligner jeg bare en 6 million for fulde gardiner. Men I tænker, Martin, hvad lavede du efter træning? Jeg var ude at handle ind. Selvfølgelig var jeg det. Hvad købte du? Det vil jeg gerne få lov til at fortælle jer. Og det gør jeg nu. Jeg har fået smag for sådan en gong gong snudret. Sådan en asiatisk ret, kan man sige. Super lækker. Jeg lavede den i går, og jeg var i himlen, mine damer og herrer. Det var bare super fedt. Og så købte jeg bare lidt småting, I ved, sådan kylling og lidt på. Vender man lige kameraet om, ikke også? Ja, det er flot. Nå, det kan jeg ikke engang. Og hvor fedt. Nå, mine damer og herrer, det kan jeg ikke, men jeg kan vise mig sådan her. Kylling, eller sådan noget bratwurst, og så noget kylling og en shaker. Og så en hårvoks, fordi jeg havde ikke mere hårvoks, og det skal jo til, når man har sådan en frisyr her. Altså ude i vinden, så ligner bare sådan en helikopter. Nå, men min kammerat kommer i dag, og vi skal julehygge. Og det bliver rigtig hyggeligt, fordi vi skal i Storcenter i morgen, og julehygge håber vi kan få en af mine veninder med. Der hedder Rikke. Kender Rikke. Dejlig hug. Og så skal vi ellers bare slappe af. Så jeg vil byde jer alle sammen en super fed, fantastisk weekend. Og så må I jo bare hygge derud af, som I nu plejer, ikke også? Og så pas på jer selv, ligesom jeg passer på mig. Og så tages vi bare ved. Og jeg tænker jo, lige inden, jeg tænker, Martin, du har skrabjulekalender. Men det viser jeg ikke, fordi det holder jeg for mig selv. Men igen, kan I have det godt, og pas på jer selv, og så nyd nu det hele, og så nyd weekenden jul igennem, som ham, der ligger derovre i sofaen, gør, og så pas på jer selv.